Det er rigtigt, at de holder op nu, og hvordan kommer det til at foregå? Det er rigtigt, jeg holder op som daglig leder den 30. juni. Og det er selvfølgelig en særlig beslutning for mig, fordi jeg har været aktiv i dette foretagende siden de ganske unge år. Jeg kom først ind i foretagende i 1932, og efter nogle år i udlandet har hele mit arbejdende liv været viet dette foretagende. Men jeg er jo nok fortsat for længe, i hvert fald efter almindelige regler. Men jeg har følt det som en pligt at blive ved så længe, jeg syntes, at jeg kunne bidrage virkelig effektivt. Men nu er det altså på tide, og nu holder jeg inde, og jeg har en dygtig efterfølger, som har meget dygtige mennesker til at hjælpe sig. Hvis de skal prøve at kigge bagud på deres år som leder, hvad har været det vigtigste for virksomheden? Det vigtigste har været at virksomheden har overlevet i en meget barsk periode, at den er vokset, at den har givet beskæftigelse, at den har gjort gavn, og at den stadig er sund. Er der et enkelt punkt, hvor de har haft succes, som de er mest glade for? Nej, det tror jeg ikke, man kan sige. Punkterne har størrelse efter det pågældende tidspunkt. Og det, som i dag ser ud som om, at det var småt i 1965, var meget stort efter datidens forhold. Så beslutningen var dengang lige så betydningsfuld for foretagendet, som den er nu. Men den beslutning, der træffes nu, har langt større tal på sig. De nævnede, at de har været i virksomheden hele deres liv og startede i 1932. Har det været svært at komme efter deres far, som var en meget markant person? Har det været svært at få sin egen stil på sådan en baggrund? Det er svært at efterfølge så stærk og så dygtig og så fremragende en personlighed, som min far var. Mennesker er jo forskellige, og enhver skaber sin stil, men opdragelsen har selvfølgelig sin indflydelse, og den kan jeg ikke, og har heller ikke lyst til, heller at fornægte. Var deres far en hård lærermester? Han var streng. Det var man dengang. Men han var retfærdig, og han bar aldrig nag. Indrømmede man, at man havde begået en fejl, så blev der ikke talt mere om det. Hvordan var deres barndomshjem, deres familieliv i barndomshjemmet? Det var godt. Det var et strengt barndomshjem, men et kærligt barndomshjem. Min mor var amerikanerinde. Meget sød, meget gæstfri. Min far var arbejdsom, gik tidligt i seng, men legede med os børn og var retfærdig og gik ture med os og red med os og interesserede sig for børnene. Var det et åbent hjem? Meget. Der var altid unge mennesker i hjemmet, og også ældre besøgende, der man ringede på døren og kom, navnlig om søndagen. Ikke altid til glæde for os børn, fordi der kom ældre tanter, og det syntes vi måske ikke var så skæg om søndagen. Hvilke idealer er de opdraget med fra deres barndomshjem? Hvad er de vigtigste idealer? At være reelt, at være pligtopfyldende, ikke at tale dårligt om mennesker, altid at gøre alting så godt, som man kan. Alt, hvad der er ved at gøre, er ved at gøre ordentligt. Opføres ordentligt. De gamle dyder. De og deres far har været kendte som sådan patriarkalske ledere, som faderfigurer i deres virksomheder. Tror de, det har været årsag til deres virksomheds succes? Nu er patriarkalsk, det har jeg sådan lidt svært ved, og der kan lægge så mange meninger i det. Min far var en meget stærk chef, han skabte jo foretagendet, og jeg har måske også udviklet mig til at være en ret stærk chef.
Men vi er jo efterhånden mange, mange mennesker i foretagendet. Så ordet patriarkalsk tror jeg ikke rigtig hører hjemme mere. Nej, men at der er en samlende faderfigur i en virksomhed. Hvilken betydning har det for ånden i en virksomhed? Hvis figuren er rigtig, og hvis figuren er respekteret, og hvis figuren er retfærdig, så tror jeg, at det har stor betydning, at lederen har personlighed. Hvordan vil de beskrive deres egen lederstil som virksomhedsleder? Jeg tror ikke, jeg er særlig mild, men jeg håber da, at jeg er respekteret, og jeg håber da også, at jeg ikke er illelidt. Jeg tror heller ikke, jeg er illelidt i foretagene. Hvordan fornemmer de atmosfæren omkring dem, når de kommer ind et sted? Vel som alle andre mennesker. Jeg har intet problem her på kontoret. Folk kalder mig herr Møller, og jeg har aldrig haft en titel herinde. Og uformelt, men jeg siger de, og man siger de til mig. De opfattes som den Danmarks mægtigste mand, fordi deres virksomhed er så stor, både internationalt set, men jo selvfølgelig især meget stor i forhold til Danmark, fordi Danmark er et forholdsvis lille land. Er det noget, de går rundt og tænker på, eller føler dem tynget af? Bestemt ikke, fordi dette med at være mægtig, det er man ikke i et land, der har demokratisk styre. Og om det er den ene eller den anden regering, man har, så handler regeringen efter sine egne idéer og lytter ikke ret meget til erhvervslivet. Og så kan man være leder af en stor virksomhed eller en lille virksomhed, men indflydelsen er ikke så stor. Så jeg har aldrig følt mig som mægtig. Jeg har følt mig ansvarlig for mange mennesker. Der er mange mennesker i denne gruppe efterhånden. Og det er selvfølgelig en belastning og en forpligtelse. Men mægtig har jeg aldrig følt mig. Er der ikke en fare for, at der ikke er nogen, der sådan tager sig dem imod, når de har den position, de har? Det. I virksomheden tror jeg det ikke. Det kan godt være de unge mennesker, men de lidt mere erfarne, de der har ansvar, tror jeg er blevet opdraget til, at de skal sige deres mening. Så træffes beslutningen, og måske følger den deres mening, og måske ikke. Og så skal vi alle sammen, når beslutningen er truffet, så skal vi gennemføre beslutningen, som den nu er. Hvordan kan det være, at de altid har levet så tilbagetrukket, at de ikke sådan går til teaterpremiere og galleriåbninger og viser dem sådan nogle steder, hvor kendte mennesker ellers bliver fotograferet? Der er også nogle andre typer, inden som er blevet store i erhvervslivet, som går ind i politik. Altså, hvordan kan det være, at de altid ligesom har følt, at de burde holde dem væk fra rampelyset? Mennesker er lavet forskelligt. Jeg har fået ansvaret for at drive en meget stor virksomhed, og har hele tiden følt, at det var det, jeg skulle vige mine kræfter på, og har ikke haft trang til, og min hustru har heldigvis heller ikke haft det, til at leve et offentligt liv. Tværtimod. Hvad synes du om dem, der gør det? Heldigvis består vi af alle mulige slags mennesker. Jeg synes, at det er dejligt, at der er nogen, der bærer sig på en anden facon, og har det godt på den måde. Det er også selvfølgelig det sikreste at leve diskret, er det ikke? Altså, man bliver ikke sådan beskyldt for at have været skandaløs på nogen måde. De mennesker, der ligesom stiller sig frem og bliver offentlige figurer, lever jo risikabelt. Den betragtning har jeg ikke anlagt. Jeg er bare lavet på den facon, at jeg, når jeg ikke er i virkeligheden, så foretrækker jeg at leve privat. Hvordan kan det være, at de ikke har nogen bestyrelsesposter i andre danske virksomheder, eller har haft det? Det er, fordi jeg har følt, at den pligt, jeg fik, da jeg overtog ansvaret for denne virksomhed, var tilstrækkeligt byrdefuld, fuldt krævende, og derfor har jeg valgt ikke at gå ind i andre bestyrelser. Følte de en personlig triumf ved købet af ØK's linjerederi? Bestemt ikke. Egentlig gjorde det mig ondt, at ØK, som havde drevet linjefart i mere end 90 år, tror jeg,
var i den situation, at de måtte ophøre dermed. Og vi havde ikke tænkt os eller planlagt at erhverve ØK's linjefart. Det kom pludselig. Det kom midt i ugen. Og om søndagen derefter, altså på ganske få dage, var aftalen gjort, fordi ØK havde brug for, at der blev handlet hurtigt. Men når ØK nu endelig var i den situation, så synes vi, at det var godt for Danmark, at det blev dansk foretagende, der fortsatte ØK's linjefart og ikke et udenlandsk. Kan man være leder af en verdensomspændende virksomhed, uden at skulle tage beslutninger, der er ubehagelige en gang imellem, på det menneskelige plan? Absolut ikke. Og det, jeg tror heller ikke, man kan være leder af en lille virksomhed, uden at man skal træffe ubehagelige beslutninger. Og det er svært at træffe de ubehagelige beslutninger. Og som regel er de ubehagelige beslutninger bedst for den, som man mener, det går ud over. Det forstår jeg ikke. Jo, fordi det jo meget ofte er, at en menneske er kommet ind i en stilling, som vedkommende ikke magter. Og vedkommende er frustreret og egentlig ulykkelig og kommer utilfreds hjem hver dag. Og så til sidst, så finder virksomheden ud af, at nu må vi tage ansvaret fra ham, og han får en stilling, som passer til hans kunden og til hans evner, og så bliver han faktisk et lykkeligere menneske. Men situationen er svær, selve situationen? Lige i øjeblikket er det svært. Det er meget ubehageligt.